Er du i tvivl om, hvordan det foregår, når du gerne vil starte i terapi? Hos Synapse starter dit forløb allerede, når du kontakter os og taler med vores sekretær. Vi er et stort psykologhus med mange behandlere, og derfor hjælper vi dig med at afklare, hvad dine behov og ønsker til en psykolog er. Det kan blandt andet komme an på, hvilke problematikker du skal arbejde med, eller hvordan du skal have samtalerne til at passe ind i din hverdag. Vi ved godt, at det at starte i terapi kan føles som et stort skridt, og derfor er det også vigtigt, at du føler, at du havnet det rette sted. Af den grund er vores første og afklarende samtale billigere end de efterfølgende, fordi det giver dig mulighed for at vurdere, om du har god kemi med psykologen, inden forløbet går rigtigt i gang. Samtidig lægger vi også vægt på, at den første samtale er afklarende, hvilket sikrer, at psykologen sender dig videre, hvis det i løbet af samtalen viser sig, at du har brug for et andet tilbud. Det er vigtigt for os, at vores klienter får den bedst mulige behandling, og det betyder også, at vi ikke siger ja til at have dig i terapi, medmindre vi mener, at vi er den bedste mulighed for dig. I den første samtale vil din psykolog dels tale med dig om, hvad dine udfordringer er, men også undersøge, hvilke mål du har med terapien. Vi vil altid tage udgangspunkt i, hvad du ønsker at opnå, og vores opgave er at hjælpe dig med at takle de symptomer, barrierer eller mønstre, som holder dig tilbage i forhold til din trivsel eller udvikling. I begyndelsen af forløbet har du ofte nogle samtaler relativt hurtigt efter hinanden, så du kan opnå en forandring inden for kort tid. Senere i forløbet lægger vi ofte længere tid mellem samtalerne, så du kan arbejde selvstændigt videre med konkrete øvelser og redskaber derhjemme. Dit forløb og hjemmearbejde er altid afstemt med dine behov og muligheder, så det bliver realistisk for dig at gennemføre dem. Når du har fået det bedre eller har opnået den ønskede udvikling, så afslutter vi forløbet med at klæde dig på til at vedligeholde forandringerne selv. Det gør vi, fordi det er vigtigt for os, at du opnår en varig effekt af din behandling, og du kan bruge dine redskaber i fremtiden. Hvis du vil booke en tid hos os, så kan du kontakte os på telefon, mail eller via vores hjemmesides kontaktformular, og så finder vi ud af, hvordan vi bedst kan hjælpe dig.